og velkommen til Cecilies blog. I dag der vil jeg lave en video med alt mit yndlingstøj. Det er bare sommertøj, at jeg viser jer. Så jeg tror bare gerne, jeg vil til at komme i gang. Det første, jeg vil vise jer, det er min yndlingskjole. Min yndlingskjole, den ser sådan her ud. Den her kjole her, det er en, jeg har fået i julegave. Og det her bælte her, der sidder på her, det er bare et, der hører til. Og den er fra Blue Zoo, eller jeg ved ikke lige helt, hvad det hedder. Men så, den ligger jeg lige der. Så har jeg mine yndlingstørklæder. Jeg har 2 yndlingstørklæder, så det tror jeg vil vise jer. Det første, det er det her lyserøde tørklæde her. Ja, og så har jeg bare det samme i blåt også. Så men, altså, når man har dem, så kan man kan sagtens sætte dem sammen, sådan, så det sidder som begge to, så man kan have dem begge to på. Det kan man sagtens. Så har jeg mine shorts. Det her, det er bare sådan nogle almindelige shorts, som man bare kan have på. Det er bare derfor, jeg har vist jer dem. Det er fordi, at det er bare nogle almindelige shorts, som man bare kan have på i hverdag og sådan. Ja. Så har jeg nogle andre shorts også. Det er de her shorts her. Ja. Det er extra small. De er lidt store, men jeg kan godt passe dem lige nu. Så. Ja, men de er også rigtig gode, fordi altså, jeg kan rigtig godt lide de her perler, der er på her. Synes jeg nemlig, de er rigtig søde og sådan. Så også de farver, som de har, det er nogle rigtig gode sommerfarver, synes jeg. Ja, dem kan jeg i hvert fald rigtig godt lide. Også den her knap. Jeg synes, det er en rigtig sød knap også, der sidder her. Og så buksen ser også sådan her ud bagpå. Så den er også rigtig flot, synes jeg. Derfor jeg kan rigtig godt lide den her shorts her. Så altså, den går jeg rimelig meget med om sommeren, fordi jeg kan rigtig godt lide den. Nå, ja, og så vil jeg vise jer mine yndlingstrøjer. Denne her trøje her, det er bare en trøje, som man kan binde her. Så man så kan binde der med de der. Så det er sådan en, der bare går til maven. Ja. Så den er jeg i hvert fald rigtig glad for. Den har jeg købt nede i Italien. Den er jeg i hvert fald mega glad for. Jeg kan rigtig godt lide den her lomme, der er her. Det synes jeg nemlig, det pynter rigtig meget på sådan en trøje her. Så den kan jeg også godt gå en gang mellem sommeren. Og jeg har faktisk den samme i hvid, den der viser jeg nu. Den her, det er ikke helt den samme, men minder meget om, synes jeg. Også det her mønster her, det kan jeg rigtig godt lide, at det har sådan et rigtig flot mønster, som sådan nogle blomster og sådan lidt, som jeg godt kan lide. Og den er fra Mono, fra Mono, ja. I må meget gerne skrive en god kommentar og give det et like, hvis I har lyst til det. Hej!